Hej hej. Se hvad jeg har. Jeg har Rødhætte fra Rødhætte og Ulven. Og hun har nogle flætninger, nogle rottehaler. Nogle flætninger. Og hun har rødt tøj på og gult hår. Og hun er en pige. Så er der jægeren fra Rødhætte og Ulven. Og han har lidt brunt hår, som der stritter ud her fra hatten. Han er en dreng. En pige. Rødhætte er en pige. Og nu siger jeg en pige igen, og så gør jeg sådan her, og så skal du sige efter mig. En pige. En pige. Se, hun har en lille taske. Jeg skal lige se, om der er noget nede i den. Nej, den var helt tom. En pige. En pige. Så kommer jægeren. Og han er en dreng. En dreng. Og jeg peger på ham. En dreng. Se, han har en økse i hånden og siger hu hu ha ha hu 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 ha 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 ha. Og han ser glad ud, han smiler. En dreng. En dreng. Her er. Her er. Jeg prøver lige igen. Her er. Her er. Her er en pige. Her er en pige. Her er en dreng. Her er en dreng. Så kommer de begge to op, fordi jeg kan sige, her er en pige. Og her er en dreng.
gør det lige sidste gang. Skal jeg dem lidt hænge op. De kilder mig under hagen. Her er en pige. Og her er en dreng. Altså, her er en pige. Og her er en dreng. Nu vinker jeg. Hej hej, hej hej. Nu vinker pigen. Nu kan jeg ikke vinke med kurven. Nu vinker med den anden hånd. Hej hej, hej hej. Også lidt med kurven. Hej hej. Og nu vinker jægeren. Hej hej, hej hej. Og han vinker også med sin økse. Hej hej, hej hej.